Gaskromatografi, som også kaldes GC, er en analysemetode, der bruges til at adskille stoffer i en blanding. Det fungerer sådan, at en lille mængde prøve sprøjtes ned i GC-apparatet, hvor det opvarmes, så det går over på gasform. Derefter kommer det i kontakt med den mobile fase, som er en reaktionstræg gas, f.eks. helium. Den mobile fase, altså bæregassen, bærer prøven ind i en kolonne, som indeholder den stationære fase. Kolonnen er placeret i en ovn, således at temperaturen kan kontrolleres. Hvis det stof, man sprøjter ind i kolonnen, er polært, er kolonnen også polær og omvendt. Jo lavere stoffets kogepunkt er, des kortere tid går der før stoffet er løbet igennem kolonnen, da det hurtigere vil fordampe. Den mobile fase, altså bæregassen, bevæger sig igennem den stationære fase, hvorved de enkelte komponenter adskilles. For enden af kolonnen er der placeret en detektor, som bemærker dette og sender et signal til computeren. Det signal, der kommer, når et stof observeres, viser sig som en række signaltoppe, der opstår på bestemte tidspunkter. På den måde kan man bestemme den tid, der er gået fra prøven blev sprøjtet ind, til den blev registreret. Den tid kaldes også retentionstid. Gaskromatografierne af analyseprøven viser 2 signaltoppe. Den første viser etanol, og den anden viser butanetol. Man kan se, at etanols retentionstid er på 1,9 minutter, og butanetols retentionstid er på 4,1 minutter. Etanols retentionstid er mindre, fordi dets kogepunkt, som er på 78,3 grader, er lavere end butanetols kogepunkt, som er på 117,6 grader. Da retentionstid afhænger af det laveste kogepunkt og stoffets polaritet i forhold til kolonnen. Her ses alkoholernes strukturformler. Ved etanol ses 2 hydrofobe grupper, CH-grupperne, og en hydrofil gruppe, OH-gruppen, hvilket betyder, at etanol er polært. Ved butanetol ses 4 hydrofobe og en hydrofil gruppe, hvilket betyder, at den er upolær, i det der som regel skal ca. 4 C-atomer med hydrofobe grupper til at opveje virkningen af en hydrofil gruppe.